kører bare ud over med den. Langt væk, ikke? Ej, du skal ikke stille den af der, Martin, mand. Få den dog lige lidt ud i buskene. Hvor skal det så være? Eller derned. Med helvede til, for fanden. Du må da være... Nej, nu stopper du. Den, når de holder den her, så springer jeg lige ud. Nej, bare kyl den, mand. Du... Martin. Hvad laver han? Hvad gør han? Og lige pludselig bliver den altså hurtig. Hvis den bliver sur, så bliver den hurtig. Den kan... Ej, for helvede. Det er vi ikke ret gode til at sætte sådan nogen her fri, hva'? Han kan nok lige pludselig... Du kunne høre den. Der var julespænd, mand. Den gik efter min Jamen, den angriber, hvis den bliver søsat eller dum. Så ud med den. Nu giver den altså bare heller ikke mere. Nej. Den sprang, så er det. Ja. Det var nok også meget godt. Crazy times.